Øvelse nummer 1. Vejrtrækningsøvelse. Luk øjnene. Træk vejret dybt og roligt. Helt ned i bunden af kroppen. Helt ned til enden af din rygsøjle. Hold vejret et øjeblik. Og pust ud. Tag endnu en indånding. Dybt og roligt. Helt ned i bunden af din krop. Hold vejret et øjeblik. Og pust ud igen. Tag en tredje indånding. Dybt og roligt. Hold vejret et øjeblik. Pust ud. Og mærk, hvordan stressen, angsten og uroen forsvinder med udåndingen. Forestil dig, hvordan stressen, angsten og uroen forsvinder ud i universet. Du er igen helt rolig. Du hviler i dig selv og er helt centreret. Du mærker en ny tryghed ved atter at være forbundet til jorden. Du vender nu langsomt tilbage til omgivelserne, helt rolig og klar til at gøre det, du før var bange for.